I forlængelse af Rebuild Ukraine-præsentationen, som fremhævede vigtigheden af 3 industrisektorer i Rebuild Ukraine-programmet, byggeri og infrastruktur, maskiner og udstyr samt energi og el. Derfor har vi forberedt 3 præsentationer, der dækker hver af disse sektorer. Dette skulle give jer et indblik i, hvordan de er struktureret i Ukraine, og vi håber, det kan hjælpe jer med at se, hvor jeres produkter og tjenester kan finde muligheder. Glem ikke, at offentlige udbud tillader konsortier. De vil også give jer nogle første kontaktpunkter i de vigtigste brancheforeninger, og selvfølgelig er vi her for at hjælpe med enhver introduktion, som I mener kan være nyttig. Som I kan forestille jer, er den nuværende prioritet for Rebuild Ukraine-programmet at genoprette og reparere Ukraines infrastruktur. Som I sikkert har set i nyhederne, lider den voldsomt under russiske angreb. Jeg tænkte, at et nyttigt udgangspunkt ville være en makrointroduktion til bygge- og infrastrukturbranchen. Dette hjælper jer med at forstå, hvor vigtig sektoren er for den ukrainske økonomi, især i den nuværende situation. Vi vil også se på, hvilken rolle udenlandske virksomheder kan spille, og mulighederne for samarbejde mellem udenlandske og ukrainske virksomheder inden for dette Rebuild Ukraine-program. Ifølge de seneste data er der mere end 10.000 virksomheder, der opererer inden for bygge- og infrastruktursektoren i Ukraine. Byggebranchen i Ukraine er en af de største mål på finansiering og yder et betydeligt bidrag til landets økonomi. Der er 100.000vis af arbejdere involveret i bygge- og infrastrukturprojekter over hele landet. Det siger sig selv, at krigens krav, både hvad angår militærets behov for arbejdskraft og den massive stigning i behovet for bygningsarbejdere, betyder, at branchen lider under en betydelig mangel på arbejdskraft. Importen af byggematerialer, maskiner og udstyr til genopbygning af infrastrukturen fortsætter med at vokse med stor efterspørgsel efter udenlandske produkter overalt. På næste slide ser vi på de brancheforeninger, der findes i Ukraine, og diskuterer, hvordan de sammen med ICC Ukraine kan hjælpe dig med at komme ind på det ukrainske marked. Her kan du se de største nationale brancheforeninger. Især vil jeg henlede din opmærksomhed på følgende: Byggeriets Kammer i Ukraine. Dette er en nøgleorganisation, der samler virksomheder og fagfolk inden for byggebranchen. Byggernes Konføderation i Ukraine repræsenterer byggevirksomhedernes interesser på national plan. Den ukrainske sammenslutning af vand- og kloakvirksomheder forener virksomheder, der specialiserer sig i vandforsyning og kloakering. Den ukrainske vandforening fremmer udviklingen af vandressourcer og infrastruktur. Ukær-cementforeningen støtter producenter af cement og andre byggematerialer. Hvis du ønsker introduktioner til en af brancheforeningerne, hjælper vi dig gerne. Bare send mig en e-mail. Lad os tage et hurtigt kig på mulighederne i programmet Genopbyg Ukraine. Muligheder for virksomheder i branchen til at deltage i Rebuild-programmet tilføjes hver dag i ugen. Programmet for rehabilitering af infrastruktur yder finansiering til store og små projekter, herunder genopbygning af veje, broer, vandforsyningsnetværk og energifaciliteter. Byggevirksomheder er aktivt involveret i gennemførelsen af projekter og bidrager til den hurtige genopretning af beskadiget infrastruktur. Lokale myndigheder samt store virksomheder og internationale partnere samarbejder aktivt for at sikre finansiering og effektiv projektgennemførelse. Behovene er enorme. På næste slide ser vi på mulighederne for udenlandske virksomheder for at deltage. Udenlandske virksomheder kan og deltager i Rebuild Ukraine-programmet. Udenlandske virksomheder spiller en vigtig rolle i infrastruktur-genopretningsprogrammet ved at bidrage med ekstra ressourcer, ekspertise og teknologi. De kan arbejde selvstændigt eller som en del af konsortier med ukrainske virksomheder. Udenlandske firmaer supplerer ukrainske virksomheder ved at levere avanceret teknologi, teknisk support og de nyeste byggematerialer og udstyr. Selvfølgelig er lokal viden uundværlig for de fleste byggeprojekter, men dette behøver ikke at være et uoverstigeligt problem. På næste slide vil jeg forklare, hvordan ICC og de ukrainske brancheforeninger kan hjælpe. Virksomhedsmatchmaking. Dette kan være med individuelle fagfolk eller med ukrainske bygge- og ingeniørvirksomheder. Hvis du ved, hvilken form for støtte du søger, kan ICC og brancheforeningerne hjælpe med at finde et match til dig. ICC og brancheforeningerne kan organisere platforme for introduktioner mellem ukrainske og udenlandske virksomheder, f.eks. gennem vores halvårlige Rebuild Ukraine virtuelle forer. Vi kan give information om samarbejdsmuligheder og hjælpe med at arrangere direkte møder og forhandlinger. Vi kan også koordinere samarbejdsprocesser og støtte fælles initiativer for at gøre genopbygningsprojekter mere effektive. Det var stort set afslutningen på min præsentation om den ukrainske bygge- og infrastrukturbranche.
Jeg vil blot komme med et par afsluttende bemærkninger, og derefter går vi videre til den næste præsentation om den ukrainske maskin- og udstyrsindustri. Her er mit resumé af præsentationen med et par konklusioner. Der er uden tvivl betydelige muligheder for udenlandske virksomheder for at deltage i infrastruktur- og genopbygningsprogrammet i Ukraine. Udenlandske virksomheder kan ansøge om programmerne selvstændigt eller i konsortium med ukrainske partnere. ICC kan hjælpe udenlandske virksomheder med at finde pålidelige partnere blandt ukrainske virksomheder, så de kan arbejde sammen om vigtige genopbygningsprojekter. Jeg håber virkelig, at I ser muligheder for at engagere jer. For et dybere indblik i de tilgængelige projekter, se venligst hvordan ICC's Rebuild Ukraine-portal kan hjælpe. Tak fordi du så denne video, den ukrainske bygge- og infrastrukturbranche. Jeg håber dette har givet dig et indblik i mulighederne for din virksomhed i genopbygningen af Ukraine, og at du kan se, hvordan vi hos ICC kan hjælpe dig med at komme ind på det ukrainske marked. Hvis du fandt disse oplysninger nyttige, vil det hjælpe os meget, hvis du klikker på synes godt om-knappen og abonnerer på vores kanal for at holde dig opdateret. Del også gerne denne video og playliste med dine kolleger og forretningsforbindelser. Det vil vi virkelig sætte pris på. Frem for alt, husk at ICC Ukraine og vores partner er her for at hjælpe. Mit navn er Oleksij Kochanov. Sammen kan vi bygge en bedre fremtid. Jeg ser frem til at høre fra dig.